dansk uvejr. Det er simpelthen både, der er blevet kastet og ført af bølger flere meter oppe på havnen. Her jeg tillader mig at sige et kæmpe skib, som altså er blevet kastet fra havnebassinet op på selve havnen. Hernede i en lille gyde, der ligger der den ene båd efter den anden, som altså er skyllet ind i den gade. I kan også se, at Amadeus derovre burde ikke ligge her. Mine kollegaer, som var her på havnen i går, fortæller, at her der var alt jo fuldstændig, altså det var bare en havneforplads, og prøv nu at se her, nu ligner det jo, det er måske lidt voldsomt at bruge ordet efter en tsunami, men voldsomt ser det altså ud. Hvis vi prøver at kigge hen her, så har jeg lige talt med havneformanden, han siger, at den der store kutter, som ligger der, den startede altså meget længere op i havnebassinet, har brudt igennem, hvis man ligesom kan fornemme, der er et hul i træværket. Det er den her kutter, som har brudt igennem der, og har revet også nogle af de både med sig, der lå dernede. Lige nu kan man slet ikke komme ud på den bro, fordi at den her kutter altså har revet det i stykker. Så kommer der lige noget vraggods sejlende i havnen. Det fortæller også bare det er et